velkommen til en video. I dag har vi Sebastian med. Og han hedder mig. Men vi skal i dag smage noget riddersport, som jeg faktisk der er ret gammelt. Eller ikke meget gammelt, men det er fra sommer af, ikke? Så det har faktisk bare ligget i køleskabet. Så det vil vi egentlig smage på i dag. Og lad mig lige sige, vi har købt det i Berlin. Så ja. Jeg tror ikke, det er noget, man kan købe herhjemme i Danmark. Så ja. Hvor end du er. Bare i Berlin. Skal vi komme i gang med at smage slikket? Ja. Og så har vi fine lys med. Det er ikke rigtigt. Du har set den der, når du laver en video. Men du ser den aldrig selv. Men det er bare sjovt at lave en video. Men jeg havde bare... Vi har en grøn. Så også en grøn til mig. Nej, det skal sammen. Vi skal smage dem sammen. Så har vi nogle forskellige her. Jeg kan lige sige, vi har... Til at starte med har vi en lyserød. Det er strawberry Yu-Gi-Oh! Eller yoghurt. Okay? Så det er... Må jeg vælge næste? Ja. Du vælger bare. Men det er den, vi starter med, ikke? Jo. Du vælger bare. Så, eller jeg kan lige læse dem højt. Så har vi... Jeg se, jeg læser dem højt. Jeg kan Så har vi en nougat cream. Så det er noget nødder med noget nougat, ikke? Så har vi noget... Eller det... Vi siger bare farverne. Nå, lad os begynde. Du har valgt lyserød. Skal vi ikke starte med... Vi starter med den hvide, fordi den har vi to af. Vi har to af de hvide. Jeg synes bare, det var sjovt begge to, ikke? Fordi den ene er sådan lidt... Vi starter med en lille. Det her er yoghurt. Yoghurt. Som I kan se. Yoghurt. Ikke rigtig noget specielt. Alle ser sammen ud, men det var forskellige farver. Ja, De her to er de eneste, der er forskellige. smager de forskelligt, ikke? Så de store begge to. Så hvis vi lige kan åbne den her. Hvis du kan finde ud af den. Skal jeg vælge den næste? Ikke lige nu. Men jeg kan lige kigge på den. Ja. Okay, jeg tager bare en bid. Det er bare fordi jeg ikke fik så meget, så vil jeg lige tage lidt mere, okay? Hvor er jeg med den der? Nej, vi dømmer. Det med stjerner. Nej, Sebastian. Nej, stjerner. Hvad giver vi den her fra 0 til 5? Hvorfor ikke til 10? Kom lige med ind. 0 til 10? Nej, fordi så kommer der alt for meget at vælge mellem. 0 til 5. Hvad giver vi den? Jeg giver den 4. Ja, jeg kunne godt lide den, men jeg ved ikke helt, om jeg kunne jeg giver den også 4. 4. Okay, min tur. Ikke kun det. Så den smagte også sådan lidt af for Så meget. har vi her noget Choco Crips. Og det er noget chokolade med noget crisp inde i. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved, det er chokolade.